Jeg står her ved NPF 15, hvor jeg har været så heldig at få fingrene i Brian from Danmark. En rigtig kendt og populær YouTuber, som også har haft rigtig mange fans forbi her. Der er blevet taget mange billeder og skrevet mange kruseduller, og først og fremmest velkommen til. Tak skal du have. Det er, ja, man må sige, der er mange, der det er trafikeret område, det her. Havde du selv tænkt, at det ville blive så stort, som det var? Overhovedet ikke. Altså, det er jo første gang, jeg kommer til NPF nu, ikke? Og at det så er 1000 mennesker mere end sidste år. Jeg er faktisk glad for at komme, du ved, det år, hvor der ligesom er flest mennesker. Men jeg havde ikke regnet med, at jeg kunne få lov til at spille en halv time. Altså, jeg har aktivt spillet på min computer i en halv time. Og det er anden dagen, vi er på nu, og jeg havde håbet på at spille lidt mere, du ved, men det er samtidig også sindssygt fedt, at det tager en time at komme ud for at ryge en smøg, ikke? Altså, fordi man møder så mange mennesker, der gerne vil have et billede, og man lige skal skrive på en t-shirt og sådan noget. Det er sygt fedt. Nu er der nok mange her ved venden, der kender dig. Men hvis der nu er nogen, der ser det interview, som ikke lige ved sådan helt præcis, hvem du er, hvad er det så helt præcis, du leverer på din kanal? Helt præcist. Alt muligt mærkeligt lort. Jamen, jeg laver alle mulige mærkelige ting. Altså, jeg laver gaming-videoer, og så laver jeg nogle underlige videoer, hvor jeg synger kærlighedssange til mig selv, for eksempel. Madlavningsvideoer. Jeg har jo opdaget, at mine seere, 42% af mine seere faktisk, ligger mellem 18 og 24. Og jeg tror, at det er efter, jeg begyndte at lave madlavningsvideoer, fordi så har de lært, du ved, nu flytter jeg hjemmefra, og skal lære at lave noget ordentligt at spise. Og man kan jo se på mig, at jeg kan lade lave mad, der smager godt, ikke? Så jeg tror, det virker. Nu kan man sige, at din karriere er taget, altså den er accelereret en del. Du er blevet ret kendt, det er der ikke nogen tvivl om. Hvad tror du, det ligesom fik dig frem? Jeg ved det ikke. Altså helt... Jeg tror egentlig bare, jeg var heldig faktisk. Altså du ved, jeg lavede det rigtige materiale på det rigtige tidspunkt, og var bare heldig med, at der ikke var andre, der gjorde det samme lige der. Så det. Nu siger du, at det er første gang, du har været helt klart, hvad det fedeste ved at være her i NPF 2005 eller 2014. Det er at møde alle folk. Altså, at der er så meget kærlighed. Det er sindssygt. Jeg har jo sagt, hele 2014, det var kærlighedens år, så jeg har altid sørget for at tegne hjerter, du ved, når jeg skriver beskeder til folk på Facebook og så videre. Der er hjerter ud over det hele. Hjerter for helvede. Så, og det er kærligheden. Det er fantastisk. Nu lakker dagen mod enden. Hvad skal resten af tiden her ved NPF gå med? Jamen forhåbentlig kan jeg få lov til at spille et par games, LOL eller et eller andet. Og der var nogen, der sagde, at jeg skulle spille noget CSGO, så det skal jeg måske prøve. Det ved jeg ikke helt, det har jeg lidt svært med. Jeg synes, det er et underligt spil. Men hvad fanden, man skal jo prøve noget nyt, ikke? Men det er bare forhåbentlig, at jeg lige kan få lov til at sidde lidt ved computeren. Men selvfølgelig også, du ved, hvis der er nogen, der lige vil sige hej, så skal man også det. Hvis vi lige ser lidt videre herfra i venden her, hvad er planen for dig fremover? Egentlig bare at fortsætte. Nu har jeg jo gjort det her til min levevej. Altså, jeg lever jo af YouTube og Twitch. Og det er sindssygt svært, så det kræver, at jeg lægger al min tid i det. Det betyder, at du ved, jeg er familiefar og har børn og alt muligt. Det er lidt svært at få tid til det hele og så videre. Men efter jeg sagde mit job op, så var der tid til det hele lige pludselig. Det er svært, men det går. Der sidder nok nogen, der ser det interview, der har drømmen om også at starte på den måde, som du gør, og simpelthen leve af det her. Hvis du skulle give nogle tips videre, hvordan kommer folk så i gang? Selvkritik og konstant udvikling af ens eget materiale, tror jeg. Hvis man kigger tilbage på min kanal igennem årene, så kan man sådan se, at de tidspunkter, hvor populariteten er dalet, det er, hvor jeg er gået i stå med mit materiale, og hvor jeg ikke har udviklet på det, og hvor jeg ikke har gjort en eller anden ting bedre. Lige nu der er jeg i en sindssyg udvikling på min kanal, og det kan man mærke. Altså, nu har jeg blevet interviewet af Berlingske og alt muligt fuldstændig hjernedødt. Ikke? Det er jo sindssygt, at en 33-årig tyk mand, der sidder og spiller computer, han lige pludselig skal i medierne. Hvad fanden er det for noget, ikke? Så jeg vil sige udvikling, altså konstant idéudvikling af kanalen og meget selvkritik. For man kan ikke bare lægge hvad som helst op. Nu ser du også, nævner du også selv alt de medier der. Alt det her med computerspil er udviklet rigtig, rigtig meget, i verden, men også i Danmark. Hvad tror du ligesom har været grundsten til, at det er der, hvor, altså det niveau, som det faktisk er på i dag? Altså med computerspil? Ja. Ja, grunden er, jamen det er jo en virkelighedsflugt, og der er mange folk, der godt kan bruge noget eskapisme i sin hverdag. Så jeg tror sgu, at grunden til, at det bliver så stort, det er, fordi der er mange penge i det. Og grunden til, at der er mange penge i det, er, fordi mange folk gerne vil det. Grunden til, at de gerne vil det, er måske fordi verden er måske lidt hård, lidt tavlig og lidt ond og så videre. Måske har man brug for at flygte lidt en gang imellem. Det har jeg i hvert fald. Hvis du er på faldrebet, skal sige laden til alle de fans, der både har været forbi, men også dem, der ikke har kunne komme forbi. Hvad kan du sige til dem? Kom næste gang.